Ja. Hey. Nej, jeg er på vej derhen nu. Mødet trak lidt ud, så jeg bliver lidt forsinket. Ja. Hvad fanden laver du, mand? Undskyld. Nej, det var bare sådan en douche, der kom til at gå ind i mig. Må du virkelig undskylde? Det er okay. Alexander, Hej, jeg hedder Christine. det er virkelig godt at se dig. Ja, i lige måde. Du har ikke ventet længe heroppe. Nej, det har ikke været så slemt. Skal vi bestille noget mad? Ja, lad os gøre det. Tjener. Det har virkelig været godt at møde dig. I lige måde. Det har været rigtig hyggeligt. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at se dig igen. Ja. Smagte det godt? Ja, jeg vil gerne have lov at betale. Ja. Ja, lige et øjeblik. Every hour that you wait, and every time it's been too late, to every single sigh, for all the times I saw you fade.